Mange tak. For helvede, mand. Nå. Jamen, vi i aften har faktisk tænkt os at spille nogle sange, som vi ikke har spillet i stykke 10, eller i hvert fald ikke har spillet rigtig mange år. Vi spillede nogle af dem i aften, det går vi. Men vi vil spille noget fra... Vi har jo lige udgivet en plade, som hedder Louder Than Ever, som består af nogle nye genindspillede numre og nogle helt nye sange. Så derfor vil vi spille en helt tredje ting, et nummer, som ikke er på den plade. Fordi jeg er nødt til at stå her og dumre lidt og trække tiden ud, fordi vi har lidt teknikproblemer. Hvad fanden skal jeg sige? Jeg er købt fra Nordjylland til helvede. Det er nok til ikke. Hvad skal vi gøre? Skal vi synge sammen? Ja, hvad skal vi synge for det? Nu er vi i Aalborg. Nu skal jeg fandme høre, om det er rigtigt det der. Fordi jeg kan huske sidst, jeg var nede og se Vejle Boldklub. Det var den, der spillede det første, eller Superligaen, ikke? Og der var sådan en helt afsnit på Aalborg-fans, så kan jeg huske, de havde sådan noget med, de sagde, så Er det rigtigt, eller hvad? Sig det sådan heroppe. Så lad mig høre, jeg tæller til 3, så kommer den, ikke? Er I med? Så vil jeg fandme høre det fra nogle rigtige Aalborgenser her. Klar. 1, 2, 3. Vi skal da lige komme for her. Det er lidt fedt, det der. Okay. Her var det her final day af vinderselskabet, mine damer og herrer. Så er der gang i den igen. Lad os bare varme lidt op med det. Klappe, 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 klappe.